Du lyder som en beskidt dreng, William. Er du en beskidt dreng? Ja! Alt ved det her firma er sindssygt. Ja! Uddannelse. Det får jeg ingen vej. Og herinde, der har jeg en regulær guldmine. Det er pisse svært i starten. God! Hvad er det, der er så fedt ved at arbejde med telefonen? Fredagsbar. Oh shit! Vi er her, du og jeg. Vi er sammen om det. Og sætter som tre afsted til Barcelona! Yeah! Helt loftet! Helt loftet! Do whatever it takes. Ellers er det bare andre, der gør det. Er fucking ved at eksplodere nu. Hvad sker der med dig? Kenneth, tag røven på folk, og det gider ikke være en del af. Slip mig, Bjarke! Jeg har fået mange gode venner på den vej. Venner, som jeg også har mistet igen, fordi de kan lave det samme materiale som mig. Hvis jeg skal tude over det, så vil jeg sgu da hellere gøre det i en limo, end i en fucking etværs lejlighed. Er du klar til over 100 store?